Ja, okay, godt så er vi ved at gøre klar. Alle sammen på en gang. Okay. Gør håndstikken op. Og så en derovre. Vi laver lidt mere mellemrum med dem. Okay. Ja, godt. Jeg er villig til at sætte min telefon på spil, fordi Lav jeres bets. de her retards her, de... ja. Nej, Lav jeres bets. Hvem tror I scorer? Hvem Jeg løber har ind en i her? gul bold her. Jeg har vinterbold. Så har jeg midterbold. Johan har midterbolden. Gustav har den der. Og Philip har sidebolden. Så er vi klar. Sæt jeres bets i kommentarerne. Og Kommentarerne. fucking vi uploader til YouTube. Så er vi Min klar. YouTube-channel. Nej, min. Fucking video. Nå, så er vi klar. 3, 2, 1, go. 1, 20 2, spits. 3, 5. 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, Stil. nej, rip min telefon! Hvad skete der? Hvor fedt! Jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg tror. Men det gik amok. I er ret overlægger. Tak fordi I så med. Fuck jer.